får vi lidt regn også. Det kan ikke være meget bedre. Det er ikke hurtigt, vi kommer fremad, men kommer fremad. Faktisk stik vest. Vi skal ikke meget længere væk herfra, før vi ikke kan se kirkeskibet alligevel. Ej, jeg tror at vi lige starter bare på det rigtige ud. Ja. Jeg tror heller ikke, vi skal være meget mere end lige... Vi skal ikke meget længere væk her. Hold da kæft, vi skal til Lillebælt. Wow! Klistermærke af der sidder bag på den. Jeg tror, det er meget godt, vi har veste på i dag. Ja, det har det egentlig også rigtig godt. Det havde vi også sidst, vi var ude sammen, Junge og jeg. Der havde vi så begge sejl på, og så op og ligge, og ligge sejl 7 knob. Jeg havde Kalle og Hedus og Sasha gange med en gang. Sidste år. Sidste år, hvor vi var fedt. Ja, der var du også med, ja. Der var også med, der var vi 5 og havde ikke. Og der havde vi ikke vest på, og der var ikke plads til os alle sammen hernede. Så det er så, der kom noget vesten hele vejen.